Hej Facebook. Ja, selvom der er ophold i vejret lige nu, så både sneer og regner det. Og der kan vi også sælge sommerhus, som vi netop har gjort med udsigt til vandet og sø i egen baghave her på Søren Møllers vej nummer 13. Ønsker du også at få solgt et sommerhus, så kontakt os på 86 37 37 11.